Hej. Men alle forpulede taxaer. Åh, kom så. Kom så. Jeg tror faktisk ikke. Ind med dig. Jamen, ja. Nej, vi skal tage Sønder. Det sagde du altså ikke noget. Nå, gjorde ikke. Nej, det gjorde du ikke. Det er en tus oveni, og det er en taxa tilbage. Undskyld, men altså. Du skal ikke undskylde, vi skal bare køre ind. Er det en aftale? Men ja, nej. Du ved ikke, hvorfor jeg er sådan lidt, ikke? Jo. Det er sådan en lille halvsvensby op nordpå. Kom nu, kom. Jeg har optaget det, ja, ikke? Ja, ja. Gud, der har optaget det, jeg også. Kan du prøve at høre? Jeg skal altså køre. Ja. Sådan, så. Det er vogn 67 her. Jeg kan ikke tage Vesterbrogade 55. Jeg tager til Helsingør. Jeg beklager. Det er godt. Ja, så. Skal vi lege Bamse og Kylling? Skal det være med gummi? Vi lægger rører ind i hele tiden. Sådan. Så skal jeg vise dig. Far siger sådan en kram, ikke? Og så et lille kys. Nej. Lille kys. Jamen, så lægger jeg en femmer oveni. Det der kan du overgå. Hey, stop det der. Du gider ikke. Stop så det lort der. Kan du godt lade være? Stop så det der pervers. Svin, mand. Hvad fanden laver du? Hallo. Ligner det her, Helsingør? Hva? Kom nu. Jeg vil godt have, at de forlader bilen. Hvad fanden? Ja, de hørte, hvad damen sagde. Damen? Har du da hørt, at nu er jeg sgu for fremme? Ja, så er det styrer, ser jeg, tror jeg. Hun kan jo lide det. Så er det ud! Lille bøs i røret. Jones.